er i gang herovre. Kamera? Sagde du kamera? Sagde du film? Ja, det gjorde hun. Skal jeg lige stå og sagt, at... Ja, godt så. Folk, de er bare Hold! Hvad laver I? Svend og tænker. Hvad laver I? Symbol. Et Så symbol? man kan se langt fra, hvor man har været. Okay. Sådan en slags grønlandsk tradition i bjergtoppen. Det er en grønlandsk tradition, Ja, at man laver sådan en der. I nordlige er der meget mere. I det der er meget større. Okay. I forhold til, når de jager eller Ja. så laver de mange en slags sten i Nusuta, omkring fjell, og så jager de rensdyrene til sammen til